Hej, velkommen til den her video. I dag skal mig og Magnus lave en zombie-verden. Hvor er Magnus henne? Han er væk. Hvor er Magnus? Magnus, kom. Shit. Okay, lad os komme i gang med videoen nu. Det er, jeg rejser ind i zombie-verdenen, episode 2. Vi ses lige om lidt, når videoen er færdig. Hvad er det her for et sted? Jeg må undersøge. Det der er mærkeligt. Så der er rodet og sådan lidt. Se, der er rodet. Hvorfor de roder så meget herinde? Jeg må undersøge videre. Hvad er der dog i vejen? Jeg er så bange for zombierne. Vil du hjælpe mig? Er du også kommet fra menneskeverdenen? Ja, jeg vil gerne hjælpe dig. Vi kan godt følge sad herinde. Det er jo lidt uhyggeligt, synes jeg. Hey, jeg kommer også. Jeg må egentlig gerne gå med jer nu. Må jeg ikke godt? Jeg er jo så pæn. Nej, vi gider ikke have piger med smutser med dig. Du må finde nogle andre piger. Okay, så smutter jeg. Ja, jeg ringer til Stalin, så jeg kan ringe til ham. Spørg, hvordan han kommer ind. Hej. Hallo, kan du høre mig? Hallo, svar mig nu. Ja, jeg har hørt dig. Hvad er der? Du skal bare lave det der sådan, sha, og så kommer du ind. Ikke? Ja. Hej. Du kan bare komme ind og møde med os. Nu går jeg lige derover. Nu er portalen væk. I kan se det forbi. Nu må jeg vente og vente. Jeg må prøve at se, om jeg kan få ham ud. Tak fordi I gad se med på den her video. Ja, jeg går selvfølgelig ikke med langt hår. Selvfølgelig har jeg ikke det. Det var alt for episode 2 af Jeg rejser ind i zombie-verdenen. Og husk at like, så træerne snart kommer ud. Og husk, jeg har fået en ny kanal, den ligger også inde på Jens. Og for sådan, I ved godt, jeg har kun 3 subscriber, jeg har lige startet den. Og der er Pokémon Go videoer sammen med Silas, hvor vi fanger The Rosie. Og Rosie? Hvad for det? Den der store elefant. Nej, det vil jeg se. Og så, og så er der jo det der billede, ligesom, men derovre, så er det mig, det er, fordi jeg var med Mallorca. Så det er min kanal, så I skal ikke tro, at der er en eller anden ude i verden, der har lavet en kanal. Det er også mig. Og husk at tjekke den ud, subscribe den. Og tak fordi I abonnerer mig. Jeg har fået 20 abonnenter nu. Det er jeg topglad for. Hallo? Hvad sker der? Hallo? Ja. Okay. Vi ses. Farvel. Farvel.